Og nu skal det handle om en gammel Randers virksomhed, nemlig Lega. Og jeg kan byde velkommen til produktspecialist Michael Lind. Velkommen til, Michael. Tak skal du have, Bo. Lega, det er jo en gammel dansk virksomhed, der har lagt i Randers i mange, mange år. Hvornår startede de bygninger egentlig? Jamen i 1953, der anlægger vi fabrikken mellem Randers og Hinge, og der har vi faktisk været lige siden. Der har været ler nok til, at vi har kunne producere i over 70 år. Altså Lega er jo en del af golfsporten, men nu er der også noget, der hedder sportsfiller, der bliver brugt på flere baner. Man kan også bruges privat. Kan du prøve lige at fortælle helt præcis, hvad er det, sportsfiller? Jamen sportsfiller, det er i virkeligheden de små fraktioner af Lega, som vi har fundet ud af, at ved at bruge det i golfbanerne, særligt inde på greenområderne, så skaber det en masse luft i jorden, og det skaber også en masse mulighed for, at jorden den helt selv kan dræne. Så vi får nogle golfbaner, der kan holde længere åben i efteråret, og som kan åbne tidligere i foråret, når vi altså bruger det her sportsfiller. Og for lige at fortælle igen, det her sportsfiller, hvad er det helt præcis der? Jamen det er jo vores ler ude fra lergraven, som vi tager ind til fabrikken, og inde ved fabrikken, der ælter vi noget organisk materiale i, som når det kommer op i ovnene og rammer de her 1150 grader, jamen så ekspanderer leren og bliver til de her lette kugler, som vi kender fra potteplanterne. Det er jo ikke farligt eller noget som helst for jorden osv. Overhovedet ikke. Det er fuldstændig sundt for jorden faktisk, lige så vel som at mennesker heller ikke tager skade af det. Jeg ved også opfra, så I fløjet med lidt droner osv., hvor I har hældt sportsfiller på græsplæner osv. Man kan altså se en mærkbar forskel på der, hvor der har været sportsfiller, hvor det ikke har været brugt, ikke? Ja, fordi en ting er, hvad der sker under jorden. Det andet, det er jo også, hvad sker der egentlig over jorden? Og her har vi jo også kunne se, at allerede kort tid efter, at vi har lagt sportsfiller ud, så bliver greenen meget, meget grønnere. Det er en kæmpe fordel i foråret, at vi simpelthen får en bane, der ser pæn ud fra start af. Og samtidig så vækster det meget hurtigere. 20% mere vækst er der på den side, der har fået sportsfiller, kontra den side, der er blevet behandlet helt normalt med sand. Så der er nogle helt klare fordele ved at bruge det her sportsfiller. Og når vi så snakker om sportsfiller, og vi står og snakker om, at det er godt til at dræne vand, hvad så hvis vi rammer en tørke? Jamen hvis vi rammer en tørkeperiode, så skulle vi jo gerne kunne holde lidt på det her vand. Altså det er ikke unormalt, at en golfbane vander utrolig meget for at holde sin græsplæne pæn og ordentlig hele sommeren igennem. Men sportsfiller skulle gerne være med til at holde en lille smule på noget af det her vand. Modsat sand, som jo også dræner, men ikke kan holde noget tilbage, så at sige, så kan sportsfilleren faktisk holde en 10-15% hen over en længere periode. Så de her store udsving, vi ser med klimaforandringerne med, at så kommer der utrolig våde perioder, efterfulgt af lange perioder, hvor der ikke har været noget vand, der kan sportsfilleren være med til at udligne det en lille smule. Og nu ved jeg også, Michael, I er høje på et helt nyt tiltag. Kan du prøve at forklare lidt nærmere om fodboldbaner? Udover at være effektiv til græsarealer ude på golfbanerne, sådan set også andre græsarealer, som fodboldbaner, så er der jo kommet et nyt tiltag fra EU's side omkring ikke at bruge gummigranulat i kunstgræsbaner. Og der har vi været i gang i et længere stykke tid på at se, om den her selv samme fraktion faktisk kunne være et alternativ, så et miljøvenligt alternativ til gummigranulaten. Og det kører der nogle forsøg med i Norge lige for øjeblikket, for jeg ved for eksempel Randers Kommune, de anlægger ikke nye kunststofbaner, så længe man har det her issue med granulat, det forurener grundvandet. Nej, det er der mange kommuner i Danmark, der har sagt nej til. Hvorfor anlægge en bane, når man ved, der er en udløbsdato? Så der har været eksperimenteret meget med forskellige alternativer, og der er ikke rigtig fundet et godt alternativ. Men i Norge, der har vi haft rigtig stor succes med at få testet vores sportsfillerfraktion sammen med en kunstgræsopbygning. Og testene viser faktisk, at sportsfunktionsmæssigt, så lever vi fuldt ud op til det samme, som gummigranulaten gør. Så det er et mega godt sportsligt alternativ til gummigranulaten.
og samtidig så har vi så ikke den udfordring, som gummiet har, nemlig at det skader miljøet. Det gør vores materiale ikke. Og det bliver holdt op på, det er selvfølgelig, hvor højt bolden den hopper og så videre, ikke? Ja, og især sådan noget som vridskader, at man ikke vil have ankelskader, at man skal kunne vende rundt i det, er en stor ting. Hvordan ruller bolden i det, og så er der selvfølgelig noget med drift og vedligehold. Og drift og vedligehold er egentlig grunden til, at det bliver testet i Norge, selvom det er i Danmark, at vi har kørt den her udvikling. Så tester vi det i Norge for at sikre, at det kan holde til det norske klima. Hvis det kan klare vind og vejr, især snevejr, op i Norge, så kan det også i Danmark. Og hvor lang tid kommer det forsøg til at køre, før man kan rulle det videre med de erfaringer? Jamen altså, certificeringen efter den nordiske standard, den har vi sådan set på plads, så materialet er godkendt til at må bruges. Og banen skal bygges op i Norge her til sommer, hvor den første bane med sportsfiller skal stå sin test. Som sagt, produktet er sådan set godkendt, så vi er sådan set klar til at tage dialogerne med kunderne. Også med Randers Kommune? Også med Randers Kommune. Sportsfiller, det kan altså også bruges hjemme i haven. Jeg tænker, det kan da godt ske, jeg skulle gå lidt og sprede lidt på græsplænen derhjemme. Hvordan får man fat i det? Jamen altså, på nuværende tidspunkt, der er det jo et sportsligt nicheprodukt. Det vil sige, det er til golfbanerne, det er til det professionelle segment, og så er det til de her kunstgræsbaner. Så på nuværende tidspunkt, der er det dem, vi har haft fokus på, men planen er, at vi med tiden skal have det ud til her for Danmark, for du har fuldstændig ret. Det har også gavnlige effekter hjemme i haven, uanset om man kan prikke huller, eller man egentlig bare bruger det som topdress. Og specielt også for øjeblikket, ikke? Hvor vi har alle de her klimaforandringer, hvor der bare kommer meget vand, når der kommer vand og så videre, så er det altså godt til at dræne. Hvis vi vil have en pæn græsplæne, uden at skal bruge en masse kemikalier for det, så skal vi finde nogle naturlige midler. Michael Lind, produktspecialist hos Lega Randers. Jeg vil sige tak, fordi du kom forbi, og så held og lykke med ikke mindst det her med de her kunststofbaner, der kan blive lavet om til, skal vi så kalde det Lega-baner, eller hvad? Det synes jeg da, vi skal. Tak for det.